Okay, så hvordan man så transformerer Optimus Prime. Okay, så vend den her om, ikke? Så man den ned der, og så kan der komme en lille bil. Ikke? Den får vi så lige tilbage i læsset. Og så står vi så med Celeste Optimus Prime her. Okay, vi bøjer den der op. Og så den der lidt op. Og så ud med armen. Og så gør vi det samme her. Ud med armen. Og så skal den der. Den ting skulle jeg alligevel ikke tro, og så farvel.